Velkommen til et flot og stilfuldt nedlagt landbrug i Ørum. Til ejendommen hører en dejlig mark på cirka 2 tønder land, f.eks. til afgræsning til heste eller anden form for dyrehold. Rigtig flot og gennemrestaureret bolig i bondehusstil med dannebrogsvinduer og rødt tegltag. Med dejlig og hyggelig have. Skøn indretning i dejlig højloftet rum med stort bryggers. Entré med udgang til god terrasse. Flot badeværelse med spa. Stue mod sydvest og med udgang til haven mod vest. Skønt nyere køkkenalrum med brændeovn. Der er til lige værelse og soveværelse. På første sal er der hyggelig repostue og godt stort værelse og badeværelse. Kontakt Vestergaard Bolig for en fremvisning.